Alle sammen, og velkommen til den her nye video. Overflyve lidt. Men i dag, det er bare en lille video, hvor jeg fortæller lidt om, hvad der kommer til at være på min kanal i dag. Hvor det er simpelthen kun noget nyt, jeg har fundet på, for at få nogle gode råd. Det er, at jeg kun optager noget serie og noget andet. For eksempel noget survival games på nogle forskellige server, og så ja. Og det er bare sådan set og så kommer der noget Skywars på Hypixel, som jeg plejer at spille. Og så ja, så har jeg fået nogle gode råd af en af mine venner, som der hedder Nine Top, som der kommer et link nede i beskrivelsen til. For han er sådan en god YouTuber, som der har 300 subscribers lige om lidt. Så ja, gå ned og abonnere til ham, og han er god. Og det her, det er bare fordi, det er sådan en video, hvor det kommer til at handle om, hvad der kommer til at være på min YouTube-kanal. Det er simpelthen fordi, at min YouTube-kanal, det har været lidt mix-ting YouTube-kanal. Fordi jeg har tit bare oplevet noget Skywars, der bare hedder Skywars på Hypixel med Hector. Det er sådan lidt mærkelig titel, men og nu vil jeg så begynde at få nogle titler, der hedder noget andet, bare sådan noget lidt mærkeligt noget. Så nu laver jeg nogle nye serier. Det bliver den her serie med noget HG, som er survival games eller Hunger Games. Og ja, men jeg håber snart, vi kan nå hit de 20. Jeg håber snart, vi kan nå. Jeg ved ikke. What? Hvad? Ja, jeg har stadig min ting på mig. Men jeg håber bare stadigvæk, at det... Eller jeg håber snart, vi kan hit de 20 subscribers. Eller abonnenter. Fordi, at ja... Jeg vil virkelig gerne snart have 20, så jeg kan begynde at lave noget andet. Og så vil jeg lave noget nyt. Det kan jeg lige finde ud af til næste gang, ja. Men ja, det var bare simpelthen bare en update video. Simpelthen, men ja, det var simpelthen alt for den her gang. Og ja, vi ses i næste video. Hej hej.